Velkommen til julegang på gården. Hvordan var det, men... Nej, okay. I dag er det lørdag, og det er Lolly Lørdag. Hvad er det ellers om lørdag? Det er Lolly Lørdag. Og her står jeg klar med Emma. Hun skal vise jer, hvad I kan vinde i dag. I kan vinde det her ubehageligt lækker skin skirt fra Lollys Laundry. Stretchy, plads til andesteg, plads til flæskesteg, plads til det hele. Super lækker kvalitet. Så har Emma også, den viser hun også lige en kimono på fra Lollys Laundry til, hvad var det, 7,99. Den er blå med nogle gulddots, meget, meget lækker. Jeg viser også lige min lille festsag her, 5,99 fra Lollys Laundry også. Nu er det jo lørdag, Emma, og det betyder en festdag. Der skal festes, der skal danses. Så jeg vil give jer et par dansetricks. Vil du være med til det? Ja. Ja. Så du danser, eller jeg danser? Du danser. Okay, jeg danser. Man kan danse på forskellige måder. Et øjeblik. Hold kameraet på Emma. Vi skal lige have en dansepartner. Hvis nu man har lyst til, må jeg gå over til den anden side her. Og jeg skal lige sige, hvis I skal vinde det her skinskirt, så skal I nede i feltet under videoen lige skrive Lollys Laundry, ikke? Gør lige det, og vi trækker selvfølgelig en vinder. Altså, der er mange måder at danse på, når man skulle. Vi har ham her. Han lidt lavere end Ole K, min mand. Man kan vælge at danse en stik hånd i truslen dans, hedder den. Den lærte min farmor faktisk. Det står ikke i min jobbeskrivelse herude. Nej, Emma! Ej. Nå, jeg fortsætter bare, fordi det er jo mit kald i livet. Manden tager fat godt ned om rumpetten, det er vigtigt. Og her, så kan man danse sådan her. Da, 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 da. 1, 1, 2. 1, 1, 2. Det er vigtigt, man og så kommer den fra 1, 2, 1, 2, 1. Det er ikke normalt, at manden han skal sådan ligge op på kvindens skød. Nu har han en lille mand. Godt i små vælger, ikke? Nå, væk på ham. Det er måden at danse på. De unge, de danser, hvad hedder den der æbledans? Det betyder at plukke æbler. Men i 80'erne, og ikke i 80'erne, hår, men I wanna dance with somebody. Det er vigtigt, og det er faktisk meget sværere, end det lige ser ud. Kan du lige finde ned på mine fødder, at den går skov ind der. Ikke? Og så lidt frem, ikke? Ja. Og så er det helt nye. Twerky. Twerky. Det er det helt nye. Og der kommer jeg jo virkelig... 2 sekunder, lige min bryst op. Der kommer... Det er vigtigt, at man har rumpen med. Os, der har rumper. Det er vigtigt, ryster. Og hvis man så går samtidig med, at man twerker. Twerker? Ja. Okay. Så jeg har set twerker, jeg har set hånd på rumpendans, og jeg har set 80'er-dans. Ej, jeg sætter mig lige ned. Et andet trick er, det er selvfølgelig utrolig vigtigt, når man skal til fest, man har en høj stilet på, så bliver man så lækker. 11,99 her. 999, det er billigt. Fra Most. Fashion mig i røven altså. Hold nu kæft. Jeg synes, det er lidt hårdt her. Se, strømmebukserne. En god negle på tæerne. Nej. Okay, sådan der ser jeres tæer nok ud. Eller mine gør, eller jeg er den ene til at gøre. Så der er ingen grund til at tage det gamle af. Det er simpelthen bare lige og dut. Nyt henover. Bum. Rigtig god lørdag derude. Julegang på gården.